Hej, så er det sammen Mike her, og ja, det her det er næsten lige efter den anden episode, så ja, vi kunne gøre absolut ingenting med de ting, vi fik, så oh shit, mit spil lagger, oh shit. What? Okay, sådan her. Fallen Star! Jeg har ikke lige sagt hej endnu. Undskyld. Jeg sidder i mit badekar. Og jeg er nu. Hvad for noget? Ja, hvad? Og velkommen tilbage til den her serie. Co-op Expert Mode Series. Woo! Co-op Expert Mode! Hvor vi dørper rundt og dør næsten hele tiden. Vi dør! Og I har det sjovt. Forhåbentlig. Yes. Men ingen har det sjovt. Alle hader dig, Mike. Men jeg er magiker, og han er warrior. Og jeg har åbenbart Cactus Hammer. Det har jeg bare lige indtil jeg får en rope. Så. Jeg sorterer bare lige mit inventory her. Jeg er nemlig der. Ja, jeg skal jeg skal kun bruge lidt mere emeralds. Aha, mission accomplished. Jeg har 4 emeralds, så jeg skal bruge 10. Endnu en Fallen Star. Yes! Yeah, jeg har nok til nogle mana stars, selvom det ikke gør noget for mig nu. Men det er... Du kan lige se alt, hvad vi har her. Må jeg gerne kigge i kisten? Hvad? Godt, jeg har sorteret alt i. Du har 3 emeralder, sådan. Jeg kigger lige, hvad jeg kan gøre med amethyst. Og alle de her andre ting. Fordi jeg har ikke rigtig lavet nogen staffs før. Okay, hvad kan jeg gøre med rubies? Du bruger dem som rubies. Jeg skal bare bruge 10. Det her staff er bedre end et emerald staff. What? Og vi har nok rubies. Vi har nok rubies. Vi skal bruge guld. Ja, vi skal bare bruge 10 guldvarer. Ved du om der er platinium i vores verden eller guld? Jeg mener hvis det er guld. Fedt. Så kan vi Ja, lave jeg tror det er guld. Men når er det første, ved? Vi mangler bare 8 guldvarer mere, mener jeg. Jeg er mega dårlig til matematik. Ved du, skal vi ikke udforske til venstre nu, og så prøve at få bare et magivåben til dig for det første? Jo, men også nogle guldvarer, fordi så kan jeg lave et mega OP staff. Men også nogle flere emeralder, sådan at jeg kan lave en cloak, eller en rope. Ved du, jeg ser lige om vi har nogle jernvarer, eller letvarer. Og så laver jeg en sawmill. Goddammit! Hvis det står min. Ja, sawmill. Nej! Okay, jeg prøver at hoppe over. Epic escape! Goddammit! Hvorfor følger han efter mig? Jeg spawner bare roligt. Payback. Payback for what you've done. Nu har jeg yo-yo, så jeg kan nå. Extractinator, eller ikke extractinator, sawmill. Nå ja, vi skal bruge chains til det, mener jeg. Ellers har jeg lige brugt en ocean. Eller ikke extractinator. Hvorfor bliver jeg ved med at kalde det for en extractinator? Skal vi lige have en loom? Loom. Hey! Jeg gør bare lige det her, så vi er tættere på der, hvor vi skal stå og craft med barnet, fordi så er chesten jo her. Loom. Hey! Lad være. Okay. Loom. Det ser jeg lidt. Ja, hvor meget cobweb har du? Jeg har
32. Må jeg gerne lige få det? Se, der er en right string først. Må jeg gerne lige få det der cobweb? Ja, her. Undskyld, jeg havde ikke mere. Det var sjovt med dig. Det er vist ikke nok til at lave noget silk, eller hvad den hedder. Vi så ikke Jeg går lige herop og se. bare udforske til venstre længere end jeg kommer, og så gå ned i mine. Kom. Vent. Let's go. Nej, jeg kan ikke. Vent, vil du have et tungsten sværd? Nej, jeg har godt de spire og den her. Ja, okay. And we're off. Okay. Yeah. Ja, jeg har ingen idé om, hvad vi skal tale om. Om her har jeg. Hop. Vi kan bare gå derhen, så finder vi sikkert noget til. Ja, det gør vi. Hey, hvad er der dernede? Men hvad er vores plan? Vi finder noget mere guld og nogle Ja, emeralder. så får du noget mana. Ja, og nogle cobwebs. Jeg prøver en enchanted sword at finde det, hvis jeg er heldig. Ja. Altid godt med nogle år. Du ved aldrig for noget. Du har brug for dem. Og så skal vi have ham, dæmonisten. Hvad? Så vi kan nogle bomber. Men min plan er, at vi finder mere guld, mere emeralder og mere cobweb. Og flere minestjerner og sådan noget. Ja, noget har jeg ikke været med. Fandt du den? Nej. Men jeg Hvad fandt? en blowpipe. Så den er rimelig ubrugelig. Godt, vi går bare ned her. Ja. Selvom det er Crimson. Jeg har overlevet værre uden et våben. Yes! Jeg har et våben. Yes. Jeg har endelig. Det var det, vi håbede på at finde jo. Yep. Du bare lige har lidt imens. Jeg har endelig. Og så går vi efter cobweb nu. Ja, men også noget mere guld. Yes! Er der en spytte? Nå nej. Jeg troede lige, det var en spejderbiome, så var jeg bare sådan FP. Men vi skal også få noget mere guld, så jeg kan få et bedre staff end det her. Fordi, altså, Den her O på mod den. og så kan den her også sætte dem i flammer. Okay, hvad er der her nu? Hernede. Hernede. Hvad fandt du? Nogle rimelig gode ting, og jeg har også nogle flere recall potions der. Hvad var, Recall potions. hvad var det? Er det det? Jeg kan ikke helt huske. Nå ja, Hvad fandt jeg fik en accessory, men den har ikke flere ting. Altså sådan, den har ikke nogle ting, der giver specielt. Nå. Ja. Men må du bruge boomeranger? Ja, jeg bruger alt mile i jo. Så har jeg fundet en weak enchanted boomerang. Yes! Mit nye yndlingsvåben her i serien. Ja, og den skal Jeg have går weak, efter at få alle den skal have boomerang. weak prefix. Men så kan du få den der flamerang. Så kan du få den der Men flamerang stadigvæk, til Wall den of er jo Flesh. god. Du kan få den der flamerang til Wall of Flesh. Jo. Og nu kan jeg endelig forsvare mig selv. Sådan. Ja. En lue mere til mig. Du glemmer at tage alting, men okay. Jeg er en fucking pro. Og nu har vi også mere cobweb. Yep. Til at lave sådan cloaks Ja. og ropes til mig. En snegl. Hvorfor er du så sneglet? Fordi jeg er en snegl. Vi er snegle og derps på samme tid. Derp. Derpity derp derp og derp. God damn it. Har du en eller anden accessory, så når du hopper højere? Nej, det er bare noget, der hedder parkour. Nå, okay. Som jeg åbenbart ikke kan. Ja, du er lidt skræmt. Ja. Jeg er ikke særlig god til Terraria. Jeg har godt nok spillet sådan et eller andet med 300 timer. Fuck! Jeg har spillet et eller andet med 300 timer, men jeg er ikke god til Terraria. Jeg har spillet det lige siden det kom ud, så bare rolig.
Et ice biome. Oh shit, der er en Iceblade, der er corruption. Der er en der corruption ting. Se, hvad man kan med den, når man har spyd. Easy. Easy what? Og jeg hjælper dig. Hvis vi kan få ham ud af vandet, så kan det blive Du skal faktisk lige nu mere, når jeg bruger spydet. Au! Okay, jeg fjerner lige den der doctor. Hvad skete der? Oh shit! Du blev dræbt af gift! Nej, jeg dør også af gift! Nej! Har du ikke nogen potions? Jo, men jeg havde potion sickness. Men nu har jeg fjernet Dark Trap. Så det er rimelig godt. Jeg laver lige noget mere af det der cobweb der. Jeg gav det også lige en. Jeg tjekker lige, hvor meget det her jeg skal bruge til en rope, som det hedder. Og jeg tjekker også lige, hvad for en rope jeg kan lave. Okay, man skal bruge 20. Så nu tror jeg vel bare, at jeg laver en. Why the fuck not? Rider, fuck not. Hvad er det der? Hvorfor sagde du det samme som mig? Det ved jeg ikke. Din snej. Jeg tror rent faktisk, jeg kan lave en amethyst. Synes du, jeg skal gå efter en amethyst rope, fordi den kan jeg allerede lave? Hvor er letten henne? Let? Ja. Let. Jeg har 39 let lige her. Jeg tror, jeg går efter en emerald rope. Jeg kan lave lidt af armor. Ja, du ved aldrig, hvornår du skal bruge en spand. Det er sandt. Og der. Nu er jeg en spandmagiker. Jeg er en spandmagiker. Du vil ikke gå efter at få en hook. Nej, bare udforske, okay? Okay, men vi skal efter en hook og noget. Vi skal stadigvæk bruge noget mere. Vi skal stadigvæk bruge noget mere guld og sådan noget. Ja. Jeg begynder rent faktisk lige at sælge nogle ting. Mens laver jeg lige... Jeg placerer lige den her gold chest lige her. Har du noget mere træ? Hvad? Har du noget træ? Bare bare 11. der er sygt høje træer her. Den der. Den der. Den der. Den der. Jeg kan huske første opdatering til Rej. Det var bare sådan... Der var nærmest ikke ret mange ting. Okay. Det lød meget dumt. Jeg har en mining potion. Give up life.exe. Jeg har en mining potion til dig. Giving. Og så har jeg også en recall potion til dig. Recall potion. Martial told me, Martial hope. Nå, jeg går ned i det der sted igen og prøver at se, om jeg kan finde medical. Jeg begynder at se, om jeg kan finde nogle flere ting. Okay? Yes. Oh god, jeg fik framerate lag. Og framerate drop. Jeg har ikke lagget indtil videre. Hvorfor filmer jeg ikke bare? Fordi... Bare rolig alle sammen. Det her er et starthus. Så jeg kommer til at bygge nogle meget bedre. Du ved godt, at de ikke kan se det, ikke? Ja, men de har set huset. Ja. Ja. Og det ser rimelig crappy ud. Jeg har tænkt som sådan en torskemand. Hvad? Ja, fuck dig, man. Fuck dig, man. Altså, det normale hus så rimelig crappy ud. Medical ice. Help me here. Yeah. Help. I am the Mitch. Fugl! Mitch. Nej, jeg faldt i et hul. Fuglen!
Damn it. Nå, men det var sikkert inde i Crimson, så... Damn it, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it. Damn it, der er en edderkop. Damn it. Jeg hader de her tingstøj. Jeg hader dem her. De her edderkopper her. I Crimson. De er pisse irriterende. Nej! Jeg kommer. Okay, jeg tror bare, jeg flygter fra dem, fordi der er ingen måde, jeg dræber. Gå på blå hold lige hurtigt. Ja, blå hold. Dammit, jeg er... God dammit, jeg er mega langsom. Hey, der er et hjerte lige der er frit. Der kan altid være chest her. Ah! Der er et hjerte lige der. Der er 2 hjerter, der er frie. Eller et hjerte, jeg har en hammer. Eller der er 2 hjerter, der er frie. Nej, vel. Jo, der er 2. Det er den bedste start. Prøv at se hernede, der er 2. Bare glem det, vi fik pistolen. Men lad os håbe... Nå, men det er garanti, at man får pistolen første gang. Lad os håbe, jeg får spydet, eller du får magi. Ja, men altså, man får hele tiden pistolen, når man først smadrer en af hjerterne. Det glemte jeg. Sorry. Undskyld, jeg lød som nu. Ja. Men det er du ikke. Hvad fik du? Hvad er det? Nu lyser den. En mere, så ved vi. Der er trap. Jeg undvede det der. Vent på mig, din smile. Du dør jo. Nå, men jeg undvede det Du der. får det til mig. Som... Jeg er nok den sande snegl her. Vent lige på mig, please. Please. Okay. Jeg venter på dig. Nej, der er en ametyststav. Jeg prøver faktisk at få en stav til dig, men du løber bare ned. Fucking snegl. Jeg prøver at få nogle våben til dig. Jeg prøver at få noget snegl til dig. Gør det noget, hvis jeg prøver at lede efter et underground house og prøver at finde et iceblade til dig? Ja, og så hugger jeg lidt miner og alt muligt. Ja, Shit. Fucking ice slimes. Jeg har 1 million stykker topaz, så du får en stav, når vi kommer op. Jeg har endnu en life crystal til dig. Tak. Mere guld. Guld. Ja, sidst. Så kan du få en ruby. Ja. Iceman! Jeg skubber den. Nej, ikke hop oven på isen, så dør du. Med 100%. Men jeg skal have det her guld. Det er noget, jeg har lært. Ja, du dør, hvis du hopper ned på isen. Fuldt ud. Okay. Vil du se noget Geronimo? Der er vist ikke noget dernede. Ikke hop! Okay. Så dør du. Jeg skal nok lade være med at hoppe. Det er dit livsfejl, det her. Ved du hvad? Der er ingenting heroppe. Skal vi bare tilbage, eller? Tjekker lige helt herop, ellers så går vi ned igen. Ikke den vej ned, dit snegl. Du var så tæt på. Ja, ej, det siger du ikke. Nej! Jeg sagde det jo! Der er en life crystal hernede i hullet. Var der? Ja. Der er noget bag ved isen. Altså Okay, nede i det det går hul, jeg jeg faldt ned i. Har du en wormhole? Nej. Men jeg prøver også lige at lave nogle ting med guld. Lige hurtigt. Og håber på, at det er nok. Dammit! Vi har ikke nok. Nej, jeg død. Vi mangler i det mindste kun 4 mere. Jeg døde det samme hul, Mike, så bare roligt. Men nu går vi bare helt hen
til Ocean. Og så skal vi have en fiskestang, så fisker vi efter en bedre pickaxe, okay? Okay. Men for det første skal du lige have en topazstav. Okay. Hvor er gemsene? Jeg har nogle gems. Jeg har noget topaz. Lige der. Og så har jeg også en life crystal til dig. Jeg har den her til ham. Hvor meget max life har du nu? Nå, det kan jeg bare se over dig. Okay, så den næste life crystal er min, eller hvad? Ja. Er den ikke? Ja. Du er så dårlig det. Kunne du lave et staff? Ja, jeg prøver lige at tage den med til guiden. Og så, hvad skal vi bruge med det? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, det er tin. Ja, tin. Rigtigt, ja, det er tin. Man skal ud. Okay, vi har nok til stav. Vi skal bare bruge 10 tin. 10 tin. Ja, og Vi eller har kun bare. 4. Ja, bare. Så kigger vi vel efter noget mere tin. Eller... Ja, lad os udforske til højre og ned. Jeg har rent faktisk en lidt sjov historie. Hvad? Jeg kom til at sælge alle vores tinbarer. Kan du se, hvad jeg har? Hvad? Nå. Nej, en let chestplate eller hvad? Yes! Ja, okay. Det har jeg brug for, når jeg skal. Kom herop. Vi går videre. Og samler stjerne til dig. Hvis jeg finder en dyb mine, ikke? Må jeg så gerne gå ned og mine efter lidt mere guld? Ja, så går vi ned og mine. Der er noget mere guld og noget. Ja. Sådan at jeg Og kan noget få tin. et Hvis du lidt bedre ser staff. på jorden, hug det. Hvad? Hvis du ser noget tin på jorden, så hug det. Ja, Så okay. det gør jeg dig. Ja. Ja, godt. Tin. Ja, jeg kan ikke tro det. Vi miner tin. Jeg tror heller ikke, at dem, der ser det her, kan tro det. Hvis der overhovedet er nogen, der ser det her. Fuck! Failure. That's the story of my life. Failure. Jeg booster bare igen det. Det kan jeg ikke gøre, fordi jeg har ikke et OP staff. Eller et godt nok staff til at gøre det. Nej, der er en af dem med armene. I will take it, mine. Men husk på, hvis du finder sådan et hul og så ned og sådan nogle depoter i siden. Enchanted sword. Ja, det ved jeg. Boller, nu gider jeg ikke dig mere, øje. Stop dig selv. Stop dig selv. Snegl. Er det ikke lidt for sødt at kalde ham en snegl? Fordi vi er snegle. Ja, okay. Men snegle er en god ting. Ja. Så hvorfor kaldte du ham en snegl? Fordi han var ikke en god ting. Og han er tilbage. Og han dræber mig snart. Hej. Ej, men... Okay. Undskyld, jeg hjælper. Skal jeg vente på dig? Har du wormhole? Nej! Jeg har 4 wormhole, så jeg giver dig bare lige 200 der. Jeg prøver at se, hvad jeg kan lave med de få tungstenbarer, jeg har. Er de på labrador, eller? Ja. Jeg mangler én fucking bar. Kom med. Eller vi mangler én bar. Én! Meget over har du. Okay. Én! Det kan godt være, Jeg har Vent, kun
Jeg er kun en over. Men jeg har Prøv lige at gå også... ud. Og lige læg alt i den chest. Læg alt i den chest. Jeg gav dig alle de ting, jeg havde. Jamen, gå lige ud af chesten. Okay. Og 1 år, tror jeg. 1 år. Ja. Så kan vi lave det. 1 år. Kom, lad os se om det er ved overfladen. Der er en foran starter heroppe. Der er 2 foran starters heroppe. Så må de have foran starters. Giv mig. Har du en foran starter? Jeg fik en flue. Ja. Hvorfor spildte du en Rico? På grund af, at jeg ikke orker til at gå. Endelig har du noget. Endelig dræb. Sådan, nu kan jeg endelig dræbe ting. Vi så gå til venstre. Ja, men Hen til isbejeren og så vi skal stadigvæk bruge noget mere guld. Okay, Jeg swap to me, man. hvad? Vi skal finde svær til mig. Ja, men også noget mere guld. Ja. Vi skal have fået et stærkt Nu åbner du 21 den jo skade. sygt meget på zombier. Nu kan det sikkert ikke dø. Hvad? Hvis vi ligger derovre, så kan vi lige op. Fallen Star! Giv me it. Giv me it! Hurtigt, kast den. Okay, så. Fallen Star! Giv me it. Giv me it! Oh no! I don't have my stuff equipped. Dø! Okay, jeg dræber den her zombie. Og det her Demon Eye. Eller ikke. Jeg gør det ikke. Eller, jeg prøver på, men jeg gør det ikke. Ja. Skal vi da. Heja. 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 Sådan. Nu kommer der endnu Demon Eye. Bare rush det her. Rush, go be Endnu guys. Demon Eye. Au. Hurtigt, den der Fallen Star. Nej! Hey, nu er det dag. Den forsvandt lige for øjnene af os. Ja, and det er dag. And it's gone. Vi skal også have nogle flere emeralder. Ikke også? Jeg er lige ved at dø, og jeg er en warrior. Jeg har 8 liv tilbage. Ah! I didn't kill you! Husk på, hvis vi dræber en mere af de der... nej, spyd, hvis du holder bagved. Det var det gode til. Tak. Dammit. Løb! Løb! Hernede i hullet. Så beskytter vi os bare selv. Jeg har ikke mere mana. Jeg Løb! det skal du gøre! Har du wormhole? Tak. Nej, det har jeg ikke. Du glemte at smide dem til mig. Nej, jeg skal lige give dig 2 wormhole. Men her er planen. Vi skal have lidt mere guld. Vi skal prøve at finde et godt våben til dig. Og vi skal have... Hvad er melee, der er et godt våben? Skal vi gå efter Amazon? Måske? Nej, ikke endnu. Men vi skal også have noget... Vi skal også have nogle flere emeraler. Eller skal jeg bare lade være med at få et emerald rope? Eller hvad? Prøv lige at putte dem ind i chesten. Den her. Emeralderne? Alle gemsene. Alle gemsene. Skal jeg lægge alle gemsene i kisten? Ind i chesten. Ikke ind i den, du er inde i. Nå? Sorry. Den chest til tingene. Okay. No.
dø, slime. Du har et eller andet den her. Jeg tror, det er en egenskin på. Øj! Han er egenskin. Men hvad skal man bruge for en ametyststaff? Ametyststaff. Nå, men vi skal bare bruge en lille smule mere guld, så En jeg lave... ametyst rope? Okay. Altså, jeg har allerede et Jamen, rope. du kan jo få en ametyst. Ja, jeg ved det godt. Nej, men du har jo kun en normal blå rope. Ja, det ved jeg godt. Ja. Ja. Men jeg troede... Altså, jeg ville bare gerne gå efter den der Emerald rope, men... Så nu Nej. har jeg en... Vi laver bare den her. Vi har altid mere silke jo. Jeg tror ikke engang, den giver noget defense. Nej, det gør den ikke, men det giver damage. Increase mana by 20. Det er derfor, vi går efter at lave gode sko til den, okay? Okay, den her, den bruger kun 3 mana nu. Så nu kan jeg forstå mig. Jeg kan lave en kongekrone. Nej, det går ikke. Altså, hvis vi vil dræbe King Slime, så kan vi godt bruge den. Ikke nu, vi skal lige have bedre våben. Eller jeg skal. Men jeg skal nej. også have et... Vi skal se, om vi kan få Rotterbolten oppe på toppen. Ja, men vi skal også bruge noget mere guld. Fordi staffet er rimelig godt. Det gør 21 skade. Jeg klarede Wall of Flesh med, Diamond Staff. Ja, og Emerald. med Ruby Staff, ikke også? Har du brugt Rubiesne? Nej, det har jeg ikke. Der Der er 8. fordi vi skal bruge de 8 rubies til at lave et Ruby Staff til mig. Okay, du løber bare så hurtigt du kan, når det er forbi den verden. Der er den røde. Okay. Crimson, undskyld. Men vi skal da stadigvæk bruge et Ruby Staff til mig. Og et Legendary Sword til dig. Ja. Jeg må ikke bruge Magic mere, på grund af dig bruger man jo magi. Det tæller ikke som magi. Tror du, vi skal slutte episoden her, og så bare gøre lidt off camera? Ja, vi går lige derhen off camera og miner lidt guld. Yeah. Ja. Farvel.